Jeg vil gerne byde velkommen her, alle sammen. Det gælder først og fremmest Marianne, som har bevæget sig helt her til Nordjylland for at sige et par pæne ord, håber jeg. Det gælder også udstillerne. De 14 udstillere, som har valgt at bruge 2 dage af deres fritid, deres dyrebare påske her på stedet. Det er vi fantastisk glade for. Så vil jeg selvfølgelig byde velkommen til alle gæsterne, for uden gæsterne, så kunne det ikke gå rundt. Så det er dejligt, at der er så mange, der har valgt at komme her i dag. Vi er jo så heldige at ligge på det, jeg kalder for påskeruten. Her i langs vestkysten, der har vi jo masser af steder, hvor de har udstillinger. Og jeg læste lige i avisen her til morgen, jeg har altså haft tid til at læse avis, at der var 85.000 nordjyder, der skulle ud og besøge påskeudstillinger. Så det er noget af et arrangement. Så vil jeg takke Stormgård, fordi de ved Marianne har sponsoreret kartofler til fremstilling af den berømte kartoffelsuppe à la Marianne. Og der er som sædvanligt godt med fløde i, så det er virkelig noget, der sætter sig på siderne. De har også sponsoreret kartofler til salg derinde, og vi har nogle flotte kartofler, der hedder Miss Bros. Og det betyder med de rødmede kinder, og dem har I chance for at købe derinde. Så er der måske et par praktiske ting, det er, at vi har toiletter derovre i den afdeling, og der er toilet inde i stuehuset, så det er på plads. Når I er færdige med at se udstillingen, jamen så kan I gå over i stuehuset og købe kaffe og varm kringle. Og vi har jo folk, som ordner sådan noget, så når jeg skal have kringlet, så siger jeg bare til en, der hedder Kis. Nu mangler jeg kringler, så siger hun, at jeg kommer med 9 i dag. Nej, 12 var det. 12 i dag, og så kommer med 12 og så videre. Så der er jeg lavet 36 her, så der er rigeligt med kringler. Og det kan I selvfølgelig nyde inde i stuehuset. Vi har indrettet sådan en café der, og stuehuset er indrettet, som det så ud i 1949. Nu behøver jeg jo ikke at fortælle en hel masse om stedet her, for det håber jeg, at I ved noget om. Ellers så må I komme og spørge os, der er her på stedet. Jeg vil selvfølgelig også takke alle de frivillige, fordi de har shinet op her. Jeg skulle bare passe arbejdet herinde med at styre udstillerne, og ellers så gik de rundt og rydde op. Der var grene rundt omkring, for vi har fældet træer, vi har klippe og derude, og det er blevet fliser, og det er blevet kørt væk, eller i dynger herovre, og det er pudset flot til i dag. Siden sidste år, der har vi fået nyt tag for stuehuset. Vi var så heldige, at en fond, der hedder SE Fonden, har sponsoreret 100.000, så vi får nyt tag på. Det gamle tag, det har siddet siden 35, så det har holdt godt. Det er spørgsmål om det nye tag, det kan holde lige så længe. Vi har fået penge til også at lægge sådan noget armering på, som vi har herinde, og det skyldes jo, vi har mange demente, der kommer på besøg, og de kommer med deres kørestol, så skulle de gerne kunne køre på det område der. Så har vi fået lavet biograf over i Svinestallen, og der kan man se forskellige film. Der er en film fra 20'erne, og der er en film fra da vi startede, den er meget lang, det er den sidste, det er nummer 6, og der går den gamle forpagter rundt og fortæller Jens Olsen, som tænkte alle tankerne på stedet her, og fortæller om dengang de flyttede ind, og en af tingene, han fortæller, det er, hvor mor, hun så morgenfruer herude langs med vejen, så det sker stadigvæk. Det har gået lidt i svind, men nu har vi fået en haveekspert til at gå rundt og så morgenfruefrø derude. Så nu får vi en flot morgenfru-række derude. De nye film, som vi har over i udstillingen, de er opdaget af Kurt Sylvand, som står her lige foran. Og det er en meget fin kvalitet. Vi har også en film fra det projekt, som vi havde for nogle år siden, der hed Formidling af Stor Vildmose. Og det er opdaget af Morten Hilmer, som bor heroppe i Tranum. Han skulle lige til Nordjylland og se, hvordan det så ud her. Og så fik han
fat i Gitte Johansens gamle gård, som han overtog. Og der nyder han tiden, men det er ikke ret meget, fordi han skal på udlandsfart. Han skal helst op i det arktiske. Så har vi lavet en ny hjemmeside, vi er i gang med. Vi har ikke offentliggjort den endnu, men vi arbejder stærkt på det, og der får vi lagt filmen ud på det, der hedder YouTube, så vi kan linke til filmene, så vi kan se dem, når vi går med ind på jeres hjemmeside, eller vores hjemmeside. Og så er jeg meget glad for, at det endelig er lykkedes at få fat i dig. Sidste år, der skulle du til barnedåb, så var med dit barnebarn, og sådan var det. Og så prøvede jeg igen i går, og så lykkedes det. Og jeg har skrevet meget sammen med din sekretær, så jeg håber, det er en sød dame. Tilde et eller andet. Ja. Du er jo et fantastisk menneske, og som Annie også sagde, så har grundlæggeren, ham der tænkte tankerne, Jens Olsen, han har virkelig haft dig som forbillede. Og jeg kan nævne, at du jo forstår at have menneske i centrum i dit politiske arbejde, som er din hverdag. Du har været medlem af Folketinget siden 87. 87, det er 13, det er 19, det er 32 år. Ikke? Ja, det er godt klart. Du har været folkeoplysningsordfører. Det har også noget med kunst og folkebevægelser at gøre. Kirkeordfører, ordfører for de frie skoler, skoleordfører, socialordfører, kulturordfører, medieordfører for det radikale venstre. Så det er virkelig en person, som ved noget om, hvad der rører sig i samfundet. Så vil jeg byde dig velkommen her og give ordet til dig. Ja, tak. Og tusind tak for invitationen til at komme her. Jeg var kulturminister i cirka 2,5 år, og når man er minister, så har man jo en ministerbil med chauffør. Og faktisk har jeg kørt 150.000 km på de 2,5 år. Når jeg fortæller taxichauffører det, så tror de ikke på mig. Men jeg har været rundt til rigtig mange steder i Danmark, som er, hvor I er en slags prototyp på Danmark. Forstået på den måde, at der er en ekstrem masse foreninger og frivillighed i Danmark, som har skabt det land, som vi kender i dag på mange måder, og som jeg er dybt imponeret af. Det er også at gå 18 og alt det, jeg har skabt her. Det er virkelig stort gjort. Og Åbybro Jagthornsblæser er jo også et godt eksempel på frivilligheden. I ikke ansætter nogen. I samles, fordi I ikke kan lade være. Og I samles om jeres spil, som jo også er kunst. Og det, jeg vil sige noget om i dag, det er egentlig, hvad kunst er for noget. Fordi det er optager mig rigtig, rigtig meget af mange forskellige grunde. Men jeg tror lige, jeg skal fortælle en lille historie om Bosnien-Herzegovina. Den er ganske kort. Det var i 90'erne, vi var i krig, eller der var krig i Bosnien-Herzegovina. Og jeg var økonomiminister og mødte sammen med andre økonomiminister fra Europa. Og den franske minister kom hen til mig en dag og sagde, jeg synes, du skal vide, at i Frankrig er vi enige om, at de bedste soldater i Bosnien-Herzegovina, det er de danske. Og så tænkte jeg, der står talsmanden for fremmedlegionen. Hvad betyder det egentlig? Hvilken målestok har han? Så jeg spørger ham, hvad mener du? Og siger han, jo, de er fantastisk gode til at forebygge konflikter. De får lokalsamfundet til at arbejde sammen. De får dem til at hjælpe med at reparere vandværket og generatoren, når de er stykker osv. Hvor har de lært det? Altså de danske soldater. Og så siger jeg med det samme, i skolen. Og det mener jeg faktisk. Vi har en kultur, som er meget præget af, at man hjælpes ad, og man har fællesskaber. Og det er grundlaget for, at danske borgere går sammen og skaber noget nyt, når de synes, der er brug for det. Og det vil jeg gerne kvittere for. Det er en fantastisk gave, vi har. Så tak for ordet, og rigtig god dag. Det her, det er lavet på et brænderi, der ligger heroppe, som hedder Nordisk Brænderi. Og det ligger heroppe i Hjortdal, og det drives af Anders Billgram. Så er vi igen i forbindelse med Kirsten Witz. Og snapsen her, den hedder Polarbier. Ja, det hedder nok ikke. Det er Bjørn, hvad hedder det? Bjerre. Bjerre, ja. Jeg vil straks på tæven, hvis jeg sagde det i London med min datter.
Så det har jeg mig ret. Men det er sådan, at den er udviklet i forbindelse med Anders Billgrens besøg på det polare område. Og der står her, den vilde og ikoniske polarbjørn lever langt væk i det kolde nord inden for den arktiske cirkel. Nordisk Gen Edition Polar er en hyldest til det majestætiske dyr under eventyr. Tyr og destillatør Anders Billgrens rejse i det kolde nord blev han flere gange konfronteret med den vilde polarbjørn, dog uden skrammer, men med sin fascination af det store rovdyr er denne gen opstået. Og der står, den er hånddestilleret med enebær og særligt udvalgte nordiske botanicals fra der, hvor polarbjørnen lever. Blandt andet den grønlandske nationalblomst, gederams, det sagde vi jo snakke om herinde, da vi drak kaffe. Grønlandske revlingebær, og det er dem, vi her i området også kalder sotbær. Når jeg har folk på ture, så siger jeg, her har vi revling, så siger de, ja, det er sotbær. Og så angelica rod. Og den har en ren, frisk smag, hvor man fornemmer kulden fra det kolde Arktis. Og så er det helt specielle, det er, at den er underskrevet af Anders Billgren, og den er nummereret, og det er nummer 1. Så det er rigtig fint. Tusind tak skal du have. Det er spændende. Så har jeg puttet lidt PR her i. Store Vildmose, så du kan læse lidt om det, der foregår heroppe. Og som jeg sagde derinde, så er ejerne af de her forskellige gårde, som er skildret herinde, de er ændret lidt, men det må man se bort fra. Og det her hernede i. Ja. Tusind tak. Det bliver virkelig spændende. Ja, med så skål. Vil du ned ad trappen? Ja, jeg tror det. Ja, der er en trappe. Thank you.
ornamentik, man laver med blade. Man koger simpelthen bladenes form og farve ind i noget stof. Og så er der jo den ting, at da mine børnebørn var små, så øvede vi, hvad det var for en slags blade. Havtorn, storkenæb, eg og så videre. Så lidt pædagogisk er der også i. Laver keramik som min foretrukne hobby. Jeg startede med keramik i, ja, hvad er det, for 12 år siden, hvor jeg var på Bornholms Højskole på sådan 4 måneders ophold, hvor jeg havde keramik som hovedfag. Der stiftede jeg første gang bekendtskab med, at lave støbeteknik i porcelæn. Og hvordan vi selv laver gipsformene og fylder støbemasse i, og så får sådan en vidunderlig skål eller kop ud. Jeg har også lavet de her æg,
som er meget til her til påske. Og også med selve det der, det at lave begitning, altså dekoration, inden det bliver brændt, kan man lave mange forskellige ja, mønstre og ting og sager. Så har jeg også lavet rigtig meget i pladeteknik. Jeg arbejder mest i porcelænsler, hvor man kan få lavet nogle fine strukturer, som nu kan man ikke se det så godt her, fordi der er lyst. Men når mørke falder på, kan man lægge en lyskæde i, og så vil det så lyse ud igennem det mønster, der så er, og giver sådan en helt speciel effekt.